hvad vi sammen kunne opnå. Alexander, nu har vi haft dig i studiet nogle gange, men denne gang har du selv spurgt, om du kunne komme ind. Hvad har du på hjertet? Jeg har fundet ud af, at I grisedanskere slet ikke vil have, at jeg bliver en integreret del af jeres baconsamfund. Det vil vi da gerne have. Hvad vil du gerne være? Jeg vil gerne være hos Andersen. Elie, ham har vi jo en af. Du kan jo ikke... Prøv at høre et af de eventyr, jeg har skrevet sig her. Prøv at høre det her. Jeg kalder det Svinedrengen. Ligesom han kommer ridende på en gris, rigtig dansk, ikke også? Og i den ene hånd har han en pattevåse, og i den anden hånd er der flæsksvær. Så kommer han ned i et træ, hvor der er en kæmpe gris med øjne så store som rundetårn, grisøjnene. Og så gifter Svinedrengen sig med den, og de får en masse pattevåser, og lever lykkeligt til deres dages ende. Rigtig dansker historie, mand. Jamen Ali, det er jo bare nogle af H.C. Andersens eventyr, du har blandet sammen. Hvad er du øffer om, bacon, mand? Det eneste, jeg kan høre, det er... Det er, hvad jeg hører. Prøv at høre det her. Ali, hold nu op. Du skal ikke røre mig med dine klamme dansker grisehår, mand. Tror du er gangster? Tror du er syg gangster? Ali, jeg synes, du skal gå nu. Ja, det er noget optog, det her. Det kan godt, jeg lige at tage mit franskbrød med her. Rupto, ender med et optog,